til at give jer en velkomst. Der kommer borgmester Erik Lauritsen og byder velkommen til den her fantastiske kommune, som vi allerede, Erik, kom ind, har haft den glæde at være lidt rundt i. Det er godt. Ja, tak for denne introduktion, og først og fremmest velkommen til Sønderborg. Vi er rigtig glade for, at det nu lykkedes endelig at få det her topmøde til Sønderborg. Det har været varmet op til det for et par år siden, og nu lykkedes det så. Første gang, at I har jeres topmøde i Sønderjylland, det er vi både stolt og glade for, at I har valgt at være her hos os. Jeg håber selvfølgelig, trods det fantastiske program, som ligger foran jer, at I også får tid til at gå ud og kigge lidt på vores kommune, vores by. Det med vejret, det plejer vi at aftale her, at det skal borgmester sørge for, og så skal han ind i et lav som andet. Og jeg ved godt, at det ikke lykkes alt for godt endnu, men ifølge min iPhone, så til middag, så er det slut med regn. Så det kan godt være, at jeg er lidt forsinket, men det kommer. Lige lidt om Sønderborg. Vi er jo en kommune, som, og det er nok derfor, I først kommer nu. Vi ligger jo sådan i lidt en afkrog af det her fantastiske land. Og derfor så er vi også en kommune, som skal kæmpe ret hårdt. Vi er 74.000 indbyggere i Sønderborg. Igennem de sidste 10 år, der har det desværre været lidt for nedadgående. Og det er det ingen, der kan forstå, når man går ud og kigger over by, men sådan er det. Og derfor skal det kæmpes på mange fronter. Det er en sådan ret vidtstrakt kommune. Vi blev jo lagt sammen af 7 kommuner i sin tid til Sønderborg Kommune. Jeg tænker ikke så meget over de 500 kvadratkilometer sådan til daglig. Det jeg tænker med over, det er sådan set, at vi har ca. 270 km kyststrækning, hvilket giver en fantastisk natur, men sådan inden for det sidste halvår, der har vi opdaget, at det giver sådan set også nogle store udfordringer. Det vil I også kunne se, bare I her lige nede på stranden, så vil I kunne se, at vi blev ret hårdt ramt i efteråret. Som sagt, vi skal kæmpe hver dag for at skabe udvikling og skabe bosætning i vores område, og det gør vi. Og der spiller kulturen jo en meget vigtig rolle. Og det har igen morgenen været en høj prioritet for os med kulturtilbud og kulturevents og udvikling af vores kultur. Vi har en særlig placering i og med, at vi er en del af grænselandet, som vi ved er noget helt særligt, og som flere og flere heldigvis også får øje på, at det er noget helt særligt. Om man helt har i København opdaget, at det der grænseland, det er faktisk også en brobygger til det store Europa og stort marked osv. Det er ikke helt sikker på, at de har opdaget der endnu. Men det kan I jo hjælpe med at fortælle, når I kommer hjem. Men det er vi. Vi ser store muligheder i vores grænseland. Vi ser også store muligheder i at være så tæt på Europa. Og vi vil gerne være tæt på Europa og på verden. Noget af det, Sønderborg jo blev fremhævet for en gang imellem, det er, at på klimadagsordenen, der er vi nogle af dem, der er gået foran. Vi har nu i 17 år arbejdet med det her Project Zero, som er vores klimaprojekt, hvor vi i 2029 har et CO2-neutralt energisystem i vores kommune. Hvis alt går vel, og det gør det. Alt det med Sønderborgs udvikling og så videre, ved jeg, at der er et indlæg i morgen, tror jeg, af vores første viceborgmester. Så det vil jeg ikke sige så meget mere om. Men som sagt, kulturen er meget central i Sønderborg Kommune, og det er med jo også vores biblioteker. Vi har i vores kommune
som sagt, de her 74.000 borgere, de har 7 biblioteker at betjene sig af. Og det er jo et bevidst valg, i og med at vi er den der udstrakte kommune, så har det været et bevidst valg, at der skal være et bibliotekstilbud i alle hjørner af kommunen. Det betyder selvfølgelig, at vi har en række små biblioteker, og så har vi jo vores centrale bibliotek, som er i den fantastiske bygning her, og den håber jeg også, I får lejlighed, hvis I ikke allerede har set den, så får lejlighed til at se den. Et af de ting, jeg er allermest stolt af, det er sådan set den her bygning. Det er klart, at biblioteket er mange ting, det ved I om nogen, men hos os er det i hvert fald også et meget vigtigt mødested for borgere rigtig mange steder. Vores biblioteker har vi forsøgt at placere. Nogle gange er de jo givet, hvor de skal være hen, men vi har også prioriteret at placere dem tæt på andre funktioner. Og det med at få den der interaktion og det samspil, der skal være med andre funktioner. Nogle steder i forbindelse med borgerservice, nogle steder i forbindelse med fritidsliv, og i det store hovedbibliotek, så også i forbindelse med kunstskolen. Og som sagt, grænselandet giver os nogle helt særlige muligheder. Det giver også nogle særlige forpligtelser, føler jeg i hvert fald, at vi skal blive ved med at dyrke det her gode fællesskab, der er omkring grænsen. Vi er eksemplet her i Sønderjylland på, at man faktisk godt kan lægge grænser, uden at det på den lange bane i hvert fald er stridsomt. Så det har vi en forpligtelse overfor, og det dyrker vi. Vi har et eksempel her på biblioteksområdet, jo, hvor vi har rykket det tyske bibliotek, det tyske mindretalsbibliotek sammen med vores hovedbibliotek. Så. Så jeg føler, at der er gode rammer for bibliotekerne i Sønderborg. Vi har så sent som sidste år åbnet et lille nyt bibliotek i Augustenborg, så vi forsøger konstant at udvikle det her. Ja, og det skal, så skal I til at lytte til noget med fagligt. Og jeg vil ønske jer et rigtig godt årsmøde, hvad kalder I det? Topmøde. Sådan var det. Og så som sagt, jeg håber, at I vil følge rigtig godt tilpas i Sønderborg. Jeg ved, at der er rigtig mange, som har lagt sig i selen for at lave et godt arrangement, både fra foreningen og også fra vores folk her i Sønderborg. Så jeg håber, at I vil befinde jer godt, og I får et par gode dage. Og så kommer der jo en weekend lige efter, så man kan jo egentlig godt blive hængende, hvis det er. I er velkommen. Velkommen til!